Ja, hej Jonas. Vi står nu ved Barderup Forellelse, nede syd for Flensborg. Jeg tror vi er de der 10-12 km syd for Flensborg, og som I kan se, et fantastisk flot sted med fin natur, en sø af en god størrelse. Så vores plan er så i hvert fald efterfølgende, at vi skal prøve ned i modsat ende og have vind lige i hovedet, fordi vi har fanget godt dernede her de sidste par døgn, så der håber jeg over, at der er nogle ørder, der vil vide. Så, men jeg ved ikke om Jonas allerede har filmet de her smukke omgivelser med lidt bord og lidt bænker, og der er en kiosk og en angelshop. Og så er der et lille, udover det store hyttefad ude midt over sø, så er der jo et lille kar her, hvor man har mulighed for at se nogle fisk. Ja, vi kan måske lige kigge på den hyttefad her. Det er så juli 2016, og vi står så her ved Barderup Forellelse her sammen med Henk. Og ja, det er, hvad var det? Hollandsk afstamning. Ja, navn, ja. Ja, navn, ja. Og hans far, det er jo faktisk Olaf, der har Randens fiskesø. Så det er faktisk derfor, vi har taget kontakt til Barderup i forbindelse med, at jeg skal fange ørred nummer 2000. Og lige nu der steg år 1998, så vi håber i aften, eller måske sådan lige når det bliver mørkt, eller tidlig næste, her klokken 5, og overliste på ørder. Men nu vil jeg lige spørge lavet til dig her. Hvor længe har du haft i steg? Jeg overtog fiskesø i januar måned, så jeg har en del der, og jeg har lejet i 12 år frem. Og du er, så vidt jeg ved, så er du kun 19 år gammel, ikke? Ja, 19 år, ja. Jeg kan stadigvæk i skole i Danmark, så jeg er en travl mand. Men der er nogen, der hjælper dig sådan i løbet af uge med at sætte fisk ud og så videre? Jeg har en moden dame, hvor jeg vil sige, at hun er 82. Hun sætter fisk ud fra kanter her i ugedag. Og så kommer jeg stadig i weekend og sætter fisk ud fra middag, som jeg kan få i. Hvad så med, man tænker sådan, at kunder generelt er det jo selvfølgelig klart flest tyskere, selvom vi ligger forholdsvis tæt over den danske grænse, men har du mange danske kunder, eller kan det? Ja, jeg har faktisk, jeg har oplevet igen på at flytte. Nå. Rigtig så det kunne tyske. Ja, men det var det vi snakkede om, det var jo også en af idéer, altså fidus med at lave det her arrangementer hernede og prøve at se, om man måske kan trække en dansk bil eller to til sådan i løbet af år eller næste år, ikke? Lige nøjagtigt. Hvad med, nu kan jeg se her, der er blevet filmet dernede, jeg kan se nogle regnbuer, nogle guldørter og så videre. Er der andre ørderarter, der du sat ud? Vi har jo, ja, i Tyskland har de jo sejtling, jeg ved ikke, hvad de har i Danmark, det har de der. Er det kildeørter eller hvad? Alt på, der er kildeørter. Og så har vi nogle bækørter, har vi så brugt, og ude af så stør. Karpe har jeg ikke fået en om, men det kommer lige senere hen, så er det her. Ja, så er de ord i, og det er guide i, og det er det. Ja. Nu har jeg jo så fulgt lidt med på Facebook og kan se, at du her et par gange her jo forår og i starten af sommer har holdt de her store events, hvor du virkelig har pumpet nogle fisk i. Her sidst tror jeg, det var Kristi Himmelfart, ikke? Hvor du satte næsten 500 kilo ud, ikke? Er det noget, du også vil fremadrettet, eller var det bare en engangsforestilling? Jamen det er noget, vi så prøver at finde her, og rigtig godt, og se noget på sådan. Så der er jo lidt mere spontant med, at vi kan ud af det, og nogen kan stå inden, og sådan noget. Ja, det skal være rigtig godt. Ja, sådan en vældig liv her også. Ja. Det er ikke altid, det er højsæson, så lige midt over sommeren. Nej, det er nok ikke store events der. Nej, så, det er
Så det kunne godt være, hvis man var lidt interesseret i det her foretagende, og det efter begyndte at nærme sig, så kunne man godt sådan med fordel følge lidt med over jeres Facebook-side, for at se, om der sker et eller andet. Jeg har Facebook-side, René de Barderup, så har man en hjemmeside med samme navn. Ja. Super. Jamen det var sådan lige, jeg ved ikke, har jeg glemt noget, ikke? Eller er der lige et spørgsmål, der ligger lige til højre ben? Eller? Nej, vi har fået alt ud, hvad vi kan ud, så det er. Og måske, Jonas, hvis du bare lige en sidste gang lige kan køre rundt til, altså, det er del med en fin sø, altså, der er rigtig, rigtig god natur, ikke? Grønt overalt, ikke? Og masser af gode pladser rundt omkring, så... Og det er en stor sø, så der kan nemt være både 30 og 40 mand, uden at man sådan, hvad skal man sige, føler, at man står oven på hinanden, ikke? Så det var lige del 1. Ja. Ja, her. Sådan der, Jonas. Man der og fedter rundt med nogle stænger problemer med eik, og det er så får ikke engang net med. Nå. Ja. Men det ser der ud til at køre nogenlunde. Ja. Go fine. Ja. Når man er tv, så skal man jo give lidt for penge, jo. Så kører vi lige lidt træk. Og det er jo pinligt, hvis den hopper af. Jebber! Der var den! Okay. Ja, tak. Så. Lige her den nakket. Men wow. Nu skulle der glat. Nummer 2000. Siden af registrering tilbage til 2004, ja. Så fra 2004 så frem til dags dato nummer 2000. Og nummer 1000, den fik et lille kys. Så skal den have et kys, Jonas? Eller hvad? Fy for satan. Men så kom den i hus. Det var jo så nummer 2. Skal vi lige have 1999 med. Ja. Nummer 2. Fine regnbuer. Cirka 1 kilo plus minus. Nogle gram. Ja. Eik. Barderup. Forellensee. 2016 forbi i forbindelse med at jeg skulle fange øjet nummer 2000. Og ja, alt i alt, der synes jeg egentlig, at det går rigtig godt. Fornuftig fiskeri både i går og så her tiden i morgen. Alt i alt har jeg fanget 10 styks. 5 i går, 5 i dag. Og hvis vi tager Jonas og ikke med, jamen, så er vi oppe på 17 stykker i alt. Okay, et sted mellem 15 og 20 fisk, den har jeg sgu nok solgt på forhånd. Så det synes jeg, det er godt, det er fornuftigt. Det viser bare, at selvom at det er sommer, og det er juli og forholdsvis høj vandtemperatur osv. så Barderup, den kaster fisk altså.
Så det er absolut et besøg værd. Så når man kommer nordfra, skal ned til Tyskland, flækker og have billige bajer eller sodavand eller noget andet, så kan man jo lige smide en stang i bil, så man lige kan komme et smut forbi Barderup Forelsee. Det kan i hvert fald varmt anbefales. Og det ligger jo som sagt lige syd for Flensborg, så yes, Eik, har jeg glemt et eller andet? Nej, jeg tænker bare, at vi kan sige tak til Henke. Det er en dejlig sø og et godt område, og vi glæder os til at komme tilbage. Og tak til Jonas, fordi han stort set næsten ikke har fisket, men udelukkende brugt tid over og filmer.